Hvor er det fint, den fra lige ud så? Hey girl! Hey! Du ser godt ud i dag. Tak! Var det ikke den karakter, jeg havde på til mode? Jo, min far tog den af. Jeg er sikker kommer til at tage bare. Åh gud, har den trøje på igen? Den har han da også på igen. Det er bare godt klart. Det kan man da ikke. Kom her. Er din lillebrors bluse stået på, eller hvad? Har du ikke haft den på hele ugen? Har du ikke haft den siden 3. klasse? Hvad er det for noget fedtet hår, du har? Det er jo helt grimt. Er det din tyske aflevering? Ups, det var ikke med vilje. Så Leute, setzt euch, wir haben Deutsch. Heute machen wir Folgen. Jeg tror bare... Her. Jeg er rigtig ked af det, der skete. Hvad sker der her? Taber. Hvornår du her? Vent lige. Jeg vil gerne sige undskyld. Kan du godt lade mig være? Jeg er altså ikke sådan. Hvordan er du så? Sådan er jeg bare ikke. Du er lige så led som de andre er. Jeg er ikke sådan en, der gør sådan noget. Men det har du lige gjort. Jeg er altså ikke som dem. Så find ud af, hvem du virkelig er. Skal I med til den første weekend? Ja, der regner jeg med med mere. Det ved jeg, hvis I tager med. Jeg regner med, at jeg tager med. Hvad er der sket med det make-up? Er det okay, der skete der noget? Bare roligt, jeg har make-up med. Vi kan tage noget lidt pulver i ansigtet. Hvad er det? Ej, det er bare pulver. Stop så! Jeg er færdig med jer. Hvad mener du? Jeg synes, I er virkelig latterlige. Er du seriøs? Ja, jeg gider jeg virkelig ikke. Fuck dig. Hvad laver du? Så er det rigtigt at gøre.